Ej. Ej, for det godt. Ja. Vi er et princip. Det er den svære. Altså, jeg har aldrig tænkt altså, med jamen, folk bliver simpelthen... Med det store, med tørklædet rundt om hovedet og sådan noget. Det er klart, man er klar til at hugge sit hoved af, ikke? Altså. Kan vi spise en snegl? Fordi der er en, der har fødselsdag, og en, der har tandpine, så det gør, at der ligesom er... Jeg kan mærke, at den bliver hæftig den dag her. Det kan jeg allerede mærke nu, din fødselsdag bliver hæftig. Det bliver så svært at komme hen til klokken 9, uden at være helt væk. Jeg har nemlig også tænkt på det. Det bliver så svært at komme igennem eftermiddagen, uden at tage for meget hul på druk. Ja. Jamen, det var da fint. I fik målt op, og hvad I nu skulle. Ja. Det er jo en ting til i dag i hvert fald, ikke? Ja. Godt. Jeg glæder mig til at komme i gang med at synge den. Og se, hvad fanden for et sted lander den, ikke? Ja. Jeg er klar. Det er bare... Fuck, det er fedt, det der. Usædvanligt. Rigtig fedt. Godt. Fedt, Frank. Ja. Så drengen fandt sig en hammer for bygget noget større. Der nye guitar det første kommer i C-stykke breakdown der.